svære sted gennem sig, når man kommer ud. Det er meget logisk. Jeg har heller ikke været der før, og det skulle have været i alle afkroge af Danmark og af København. Så det er jo klart, altså har man været i Brønshøj, så bliver man også nødt til at tage Østerbro. Ikke? Det er jo ellers svært at irritere. Og Østerbro har jo mange spændende ting. De har facaderne, og de har park og idrætsparken og Svanemøllen Havn hernede osv. osv. Nogle gode locations, så hvis man ellers havde over en filmselskab, så ville man kunne se det med fantastisk som Østerbro udstråler jo også borgerskab og ordentlighed og godt forretningsliv, næringsliv. Der sker noget herude, nogle steder, andre steder, fuldstændig stille gader og så videre. Det er en ultimativ location om PSO. Og Marco, han ikke skal væk fra centrum. Og vi har været på Nørrebro, og vi har været på Vesterbro i andre bygder og så videre, så selvfølgelig skulle han herude på glans. Jeg ville også selv søge her, hvis jeg skulle gennem det på hånd. Det tror jeg, det ville. Ikke noget med hos os, det er så faktisk en ting.